I øjeblikket er Amnesty løbet i gang her i Aalborg, men der er ikke ret mange tilskuere. Det var der til gengæld i Svenstrup, da der i dag var børnekarneval. Det er noget af det, at journalisterne fra Aalborg i dag-redaktionen kigger på her om et øjeblik, og de giver også svaret på, hvorfor busserne i dag kørte med flag. Vi kigger på de bedste lokalhistorier i ugens træffer kl. 19.45, og kl. 20 er der igen tid for glamour. 20.25 Santa Barbara og 22.50 kigger til Aalborg i aften lidt nærmere på Rick Astley, denne herlige soulcrooner. Det foregår i musikmagasinet kl. 20.50. Flash går tæt på militærpolitiet kl. 21.10, og så har Jan Mikkelbo lavet et portræt af Bakkens dronning, Lisbeth Dahl, 21.35. Nyhedsoversigten kort 22.05. Men nu er klokken 19.30. Vækkelsesmøder i bedste amerikanske stil med sang og dans indtil menigheden er i ekstase. Det er, hvad en ny menighed i Aalborg kan byde på. Efter 20 år som konferencier ved Parkunderholdningen takker Henning Fogh nu af. Han overlader det hele til Finn Magnussen. De foldede servietter og polerede glas, så det var en lyst. 5 tjenere, der har været i branchen i mange år, fik i dag deres svendebrev, og det er ganske vist. Så er det gået hen og blevet fredag, og det betyder, at vi skal have ugens træffere lige efter nyhederne. Aalborg i dags bedste historie er i dag præsenteret på Hjallerup Marked. Det er også blevet den 3. juni, og det betyder, at vi skal byde velkommen til 9.200 nye husstande. De ligger i Hjørring, Tårs, Bjergby, Lønstrup, Hakken og i Poulstrup. Og hvis I er med os lige nu, så håber jeg, at I vil få glæde af TV Aalborgs programmer og også Aalborg i dag mange år frem i tiden. Nu kan jeg jo ikke rigtig sige god aften Aalborg længere, men derimod god aften Nordjylland. Vi starter med en positiv nyhed. Det går bedre med beskæftigelsen i Nordjylland. Det siger regionschefen for arbejdsformidlingen. Antallet af nyanmeldte jobs eller nye stillinger er nemlig steget kraftigt. Sidste år i maj måned fik arbejdsformidlingen 2200 nye jobs anmeldt. Maj måned i år bød på knap 4000 nye jobs. Og det er ikke kun et enestående tilfælde. Også i april var antallet af jobs højt. Det er både blandt private og offentlige virksomheder, at efterspørgselen på nye medarbejdere er steget kraftigt. Kurt Hansen understreger, at der er tale om rigtige jobs, ikke beskæftigelsesordninger eller andre jobs med tilskud. Og på mandag sætter ANR fokus på arbejdsløsheden. Fra kl. 6 om morgenen kan lytterne ringe ind og fortælle om deres oplevelser om arbejdsløshed. Og kl. 13 er Peter A.G. fra Knæks i studiet og vil tale med lytterne. En ny menighed her i Aalborg kan tilbyde vækkelsesmøder, der er skåret efter det amerikanske mønster. Dans og sang indtil menigheden er i ekstase. Aalborg Menighedscenter er en kristen menighed, stiftet ved indgangen til 1994. Menigheden har som en af sine fornemste opgaver at vække andre til kristendommen. Hovedtaleren ved vækkelsesmødet her er Egon Falk. Han kommer fra en organisation, der hedder New Life Outreach, altså ræk ud efter et nyt liv. Gud betyder alt for mig. Han betyder min frelser, en der giver mig liv og håb. Hvad så med alt det onde, der sker her i verden? Er det også Guds skyld? Nej. Det er... Altså, når der er en Gud, så er der også Satan. At beruse sig fredag aften, det var en kortvarig lykke, ikke? Altså, der var tømmermænd næste morgen. Men altså, man er kristen, så er der ingen tømmermænd bagefter. Ja, altså, men kristen, så har man et stort ansvar for at være et godt vidnesbyrd, og i sit liv, i sin hele færden, være et eksempel på, at det liv, man har fået, det er et reelt godt og ærligt liv. Sex, det er noget, Gud han har skabt. Det er en vidunderlig gave for Gud. Den skal bare fungere i ægteskabet, men en dejlig ting. Det vil sige, altså sex uden for ægteskab, det er uhørt. Det er i hvert fald synd. Ja. Du sørger, når du så pludselig får løst med det hele. Hvad gør du så? Ja, så kan jeg jo bede til min Gud, ikke? Halleluja! Jesus er redningen for Aalborg. Jesus er redningen for Aalborg. Igen! Og vi beklager, at det kunne være lidt svært at høre menighedens budskab. Det skyldes en teknisk fejl. Menigheden holder til i Kongens Hus. Den ligger i Adelgade. Indslaget var lavet af Pernille Grønkær fra TV Aalborgs uddannelsesafdeling.
Efter lang tid strid er Aalborgs bybusser nu endelig blevet til et aktieselskab. Det blev markeret i dag. I eftermiddags kunne man selv dem, der plejer at køre som blinde passagerer, tage bussen med god samvittighed. Der var nemlig gratis buskørsel i dag fra 13 til 16. Aalborg Omnibusselskab AOS markerede i dag overgangen til aktieselskab dels med en reception og altså også med gratis buskørsel og da selvfølgelig også flag på busserne. Aktieselskabet AOS har haft en svær fødsel. Nordjyllands private vognmænd har protesteret over, at DSB købte hovedparten af aktierne i det nye selskab. På falderæbet blokerede Ole M. Nielsen, folketingsmedlem fra Kristelig Folkeparti, for beslutningen, og i allersidste sekund forsøgte de konservative, Venstre og Fremskridtspartiet at blokere i Folketinget. Men i dag blev det altså slået fast. Det internationale Aalborg byder i weekenden på en hel verden af fremmed musik og mad. Som et andet Babylon blev der talt på adskillige tungemål, da man i dag rejste de mange telte, der skal være rammen om det internationale Aalborg. Det er Nordens største tværkulturelle festival af sin art, og den afholdes i år for femte gang. Der plejer at være folk fra alle verdensdele, plejer vi at sige. Og det er lige fra Grønland over Europa, Afrika og Asien. Du kan nævne det, så er de her. Der er gratis adgang til festivalen, der også byder på en lang række fremmedartede musikoplevelser. Vores gode navne i år bliver mere, altså mest afrikansk. Det bliver Maya Mursal, som er en herboende somalisk sangerinde, som spiller sammen med Moses Ojara. Og så har vi en ghanesisk show-danse-teatergruppe, som vi venter os meget af. Men foruden dem kommer der selvfølgelig, som vi plejer, kurdisk musik, tamilsk dansegruppe, der kommer iransk musik, der kommer palæstinensisk musik osv. Polsk musik. Når man kommer ind ad indgangen, så kan man bruge næsen og ligesom snuse sig vej til de steder, hvor man prøver at smage lidt fremmedartet mad. Der er nogle steder, man kan få noget rigtig stærkt chili-krydret mad. Nogle steder kan man få andre spændende ting. Og der er, i år er der omkring 20 boder, hvor man kan smage fremmedartet mad. Nu er de mange foreninger, sådan noget, der dukker op. Hvad får de ud af at samles her, tror du? Jamen, dels får de jo det ud af det, at de kan præsentere sig selv. De enkelte foreninger kan præsentere sig over for de mange tusind danskere, der kommer. Jeg siger mange tusind, fordi sidste år var vi 5-6.000 mennesker i alt, hvor cirka halvdelen var danskere. Danskerne får mulighed for at møde flygtningene på en måde, som er behagelig og rar og glade dage med musik og hygge. Og på den måde får vi en kulturformidling, en kulturudveksling begge veje. Det er eksamenstid også for håndværkere. I dag afsluttede et særligt hold på 5 tjenere deres svendeprøve med den praktiske del. Du er lidt voksen lærling, er du ikke det? Jo, jeg er heller ikke lærer, men jeg har været i fag siden 1976, og der startede jeg i sin tid. Og det var mest til selskabsservering. Og der har jeg jo andet arbejde ved siden af. Men i 1987 blev jeg fastansat, og der er jeg stadigvæk. Og det gælder alle de fem, der har afsluttet deres svendeprøve i dag. Det var den praktiske prøve med borddækning, flambering og udskæring. Den her praktiske prøve, er der noget af det, I bliver eksamineret i, som I ikke gør til daglig? Ja, det er der. Så der, hvor jeg er, det er en à la carte-forretning. Vi har slet ikke noget med flambering at gøre. Så ja, vi har lidt trancering, men ikke med fisk og lam og det, som vi har her. Skal man være kreativ for at være tjener? Ja, indimellem. Det skal man da, helt sikkert. Man skal også være, med forhold til at vide, hvis man skal være tjener, så skal man være en god skuespiller. Fordi ja, hvis man har problemer hjemme og sådan noget, der er så jo ikke noget, at du lader dig gå ud over din gæsten og komme på arbejde. Der må du simpelthen gemme det ind bagved, og så tage en facade på, og så være smilende og venlig ud på dit arbejde. Den praktiske prøve varer 3 timer. På den tid skal eleverne dække bord, lave blomsteropsatser, flambere og skære kød ud. Oplægget til borddækningen er en menu, så skal eleverne selv vælge vine og tage stilling til årstid, dato og anledning. Hvad er det for et bord, du har dækket derinde? Jeg har dækket et kor bryllupsbord. Det er en efterårsmenu, og der passer farverne til et kor bryllup fantastisk godt til, så jeg har valgt at lave et kor bryllup derinde. Ingen tvivl om, at alle var spændte, da de forlod eksamenslokalet. Tror du, det er gået godt? Jeg synes selv, at jeg har fået lavet et pænt bord. Men altså, hvad sensoren siger til med mit vinvalg, jeg synes selv, at jeg har fået sat rimelig vin til.
håber på det bedste. Og det gik godt for Lone Christensen. Ikke alene bestod hun. Hun gjorde det også med den særlige udmærkelse, der kaldes ros. Lone Christensen, Hotel Nyborgs far. Og alle fem fra det særlige hold bestod, og tillykke med det. Aalborg har i weekenden besøg af skoleskibet Møen. Nej, vejret var ikke så godt, da skoleskibet Møen lagde til ved honnørkajen. Ombord er 150 marinesoldater, der i løbet af weekenden deltager i en del arrangementer. Men for de af aalborgenserne, der har lyst til det, så er der åbent skib både lørdag og søndag eftermiddag. Særligt søndag var det måske værd at lægge vejen forbi honnørkajen, der udfordrer Møens besætning, nemlig et hold fra Civilforsvaret og et hold fra Marineforeningen, til en dyst i linekast, tovtrækning og slangeudrulning. Og det er jo ikke hver dag, man ser sådan noget. Skibet er adopteret af Aalborg og bliver altså i havnen til og med mandag morgen. For første gang i 20 år er det ikke Henning Fogh, der er konferencier ved parkunderholdningen. I de sidste 20 år har Henning Fogh været en elsket og afholdt konferencier ved parkunderholdningen. På sin lige fremme og meget aalborgensiske måde har han haft et sikkert tag i sit publikum. Men tiden er kommet for den gamle entertainer til at takke af og give jobbet videre. Så når parkunderholdning starter på onsdag, er det entertaineren og musikeren Finn Magnussen, der står i spidsen. Og hvad mere? Tak for nu. Tak for nu. Det siger jeg også. Tak. Det er svært at erstatte Henning, for alle elsker jo Henning, og det gør jeg selv. Jeg holder meget af Henning. Men jeg kan godt se, altså alderen og sådan noget, man skal jo stoppe på et eller andet tidspunkt. Så nu håber jeg, at jeg kan klare 20 år igen. Jeg har da glædet mig til at op og skal lede parkunderholdningen. Men Henning, det er jo Hennings livsværk. Det er parkunderholdningen. Og han har kørt det i 20 år, og nu vil han gerne takke af og gerne vil holde op. Og det synes jeg også er helt i orden. Så synes Smedsangkoret Vølund, som jo står for det der parkunderholdning, at jeg skulle være konferencier i stedet for Henning. For jeg må jo sige, Henning han er jo mesteren, og i det her, der må jeg sige, der er jeg så lærlingen. Det er en af mine bedste venner. Et maratonløb til fordel for menneskerettighederne startede i dag kl. 15 i Kildeparken, og aalborgenserne benyttede sig af deres menneskeret til at blive væk. Kun meget få mennesker hørte Niels Alman Olsen starte løbet, der arrangeret af Amnesty International. Meningen er, at der skal løbes de næste 24 timer. Det er et stafetløb, så foreninger og firmaer samt private skiftes altså til at løbe det næste døgns tid. Ruten går rundt omkring i Kildeparken, og hvis nogen får lyst til at kigge forbi, så er det altså dernede, man skal. Man kan købe Amnesty International varer og give en skærv til en god sag, nemlig kampen for, at menneskerettighederne skal overholdes på hele jorden. Og stafetten løbes indtil i morgen kl. 15, og det var altså i Kildeparken. Det er ikke rigtig værd til Hjallerup Marked, men det er jo værd at huske på, at det ikke er vejret, der er dårligt, men derimod påklædningen. I aften og i nat kommer der enkelte byger, vestenvinden tager noget af, og temperaturen når ned omkring de 10 grader. I morgen bliver en blanding mellem regn og torden, og hen på eftermiddagen en blanding af sol og byger. Temperaturen når op på mellem 12 og 17 grader. Vinden bliver jævn til hård fra sydvest. Og i går aftes blev jeg stoppet af en seer inde i gaden og sagde til mig, at det var et frygteligt hver jeg en gang imellem kunne præsentere, og jeg bliver nødt til at sige endnu en gang, at det er da rart at blive genkendt og få respons, men vejret har jeg altså ikke noget med at gøre. Selvom karneval i Aalborg det er vel overstået, så er det slut med, ikke helt slut med karneval. Inden vi slutter helt, så lad os nemlig tage et kig på børnekarnevalet i Svenstrup. Lige om lidt er jeg klar med ugens træffer, og det er lige efter reklamerne. Tak for nu. Hvad skal I, siger du?